Hej alle sammen, og velkommen til en video. I den her video skal vi skifte krumtap og krumtapslejer. Og det er simpelthen fordi, jeg har slået bord op her i min have, og det er fucking dejligt vejr. Inden vi går i gang, så skal din krumtap og din krumtapslejer gerne have ligget i fryseren i helst over 8 timer. Det har min, den har ligget der i et par dage nu. De ting, man skal have klar, det er sin blok selvfølgelig. Der behøver ikke være gearing i alt det der, det er ligegyldigt. For det er her, vi skal kigge på det. Hernede skal det være forholdsvis rent. Og så her skal det også være rent. Så skal du selvfølgelig have lejer og gamle krumser på alt det der. Og så det, du skal have klar ud over det, det er, jeg har bare lige nogle ringnøgle her. Men også et sæt. Du kan godt bruge slagnøgle eller sådan noget. Jeg bruger bare helt normalt topnøgle. Og så skal du bruge en hammer. Så jeg har lige noget Loctite 574 klar her. Og så en form for, du kan bruge varmepistol, hårdtørrer, gasbrænder, ukrudtsbrænder. Jeg bruger en gasbrænder, fordi jeg er fra Sønderjylland. Og så skal man bare varme op herinde. Og så propper vi lejen i. Og så propper vi et krumtap i. Så putter vi lige noget Loctite på her. Og så maser vi den sammen. Og så har vi simpelthen en blok med tap i. Og jeg lige nu fryser. Og de ligger herinde bag med min krumtap og min lejer. Så venter jeg til, at jeg står og varmer nok på blokken, og så går ned og henter dem her. Og så skulle de meget gerne glide direkte i blokken. Så det jeg lige gør nu, det er, at jeg lige har noget sprit med ud. Og så renser jeg lige pakkefladen her, sådan så der ikke sidder olie på, sådan så, at, så pakningen ikke kan sidde så godt fast. Så det gør jeg lige. Så varmer man bare sådan ned her. Og det skal man gøre, indtil man kan tage en dråbe spyt, og det så begynder sådan at boble og fordampe. Har lige fået min lillebror til lige at holde gasbrænderen, og så går jeg ned og henter lejerne, og så skulle de meget gerne bare glide lige så stille ned i. Den skal brænde. Og jeg henter lejerne nu, fordi nu er det varmt nok. Nu er der lukket 4x35 løg på en weekend. Vi på grinden hele dagen. Har ikke tid til bare at blive hjem, så vi jagter stadig puljen. Glemmer aldrig støtte familien. Dagen er lyst lidt mere, da jeg mødte Manu. Det var Scott dengang, nu er det Gucci frak på. 7 ton på min fødder, fresh Ferragamo. Op i penthouse, hygge sammen med Gimiliano. Se mig komme susende forbi. Men det gik egentlig fint nok. Nu gør vi det bare ved den anden del her. Og den anden leje her, der har det egentlig meget fint. Det chiller bare her. Nå, nu er den ved at være varm nok, så jeg finder lige lejet frem. Det er fandme koldt. Ved de her leje skal man vende dem, så de er lukket indad mod krumtoppen. Og jeg finder lejet frem nu. Og det skal vendes sådan her. Jeg bruger mission. Og det rører lige i, som man kan se. Fuldstændig. Så nu handler jeg lige tappen. Baby, hvis du giver det til mig, jeg giver det til dig. Det er ikke noget problem. Du ved, jeg har dig ringt til mig, og jeg er på vej. Okay, så krumtappen her. Og så skal den, nu skal jeg tænke mig om, den her vej ned. Og så skal den her ovenpå. Ja, vi skal sgu da have noget Loctite på. Så tager man lige sit Loctite her, sit pakning. Og så giver man den her på alle pakkefladerne. Ring til mig, jeg er på vej. Vi kunne tage på en rejse i en sort AMG. Vi kan tage på en rejse, Miami, Dubai. Eller om vi kunne stå på ski i nogle alber i Schweiz. Har en tøske med skies, de er som til dig. Nej, det har ingen anden, når du er sammen med mig. Se mig komme susende forbi. En sort AMG med mami indeni. Og bagved sidder kæp højt sammen med Mikey. Og kugge i bil, kun god energi. Det der lige er sket, det er, at jeg puttede den i. Og så spændte jeg bare bolden derinde. Men min telefon gik sgu død. Så. Men jeg spændte bare de bolde derinde. Og så det vi skal til nu, det er, at vi lige skal banke slør i krumtappen. Og det har jeg faktisk allerede lige gjort lidt. Men vi skal stadig lige banke slør i krumtappen. Og det gør man lige bare ved at stå på siden her. Meget simpelt. Og man kan jo sige mission completed. Og den kører bare ud af. Så skal vi lige have nogle simmeringe i bagefter.